Om lidt er Smith & Jones klar som verdens værste værter. Your parents gonna be staying long? På TV Danmark kan du hver uge vinde masser af Bounty-chokolade og være med i lodtrækningen om hovedpræmien i Bounty-quizzen, en rejse for to til Mauritius med Livingstone Safari og Air Mauritius. For at deltage skal du ringe på 90 50 19 99 og svare på ugens spørgsmål. Hvem spiller hovedrollen i Strømer på stregen? Tast 1 for Harrison Ford, 2 for Tom Cruise eller 3 for Clint Eastwood. Mandagsfilmen Strømer på stregen nydes sammen med Bounty mandag aften kl. 20. Der er mange, der ringer hjem til Thomas, og fordi han har duet, skal han bare tænde for sin mobiltelefon, så får han altid sine samtaler der, hvor han er. Flere end 200.000 danskere har kombineret deres hjemmetelefon og deres mobiltelefon i en duetløsning, som de oven i købet sparer penge på. Og i øjeblikket har vi ekstra stærke mobiltelefontilbud. Så ring til Tele Danmark nu og hør mere. Cause what she does, what she says really makes us grow. And she says, I can do anything. She will end up smiling anyway, anything. Finesse, en ny plejende serie til dit hår. Gnæsende amaretti og mandelstykker. Skovbærsuppe i midten. Tyk magnumchokolade. Magnum Ego. Hvis man absolut skal vælge. Jeg har jo en undulat. Nå. Og han fylder 2 år i dag. Og så var jeg lige tænkt, kan sådan en tulle skvære? Ja da. Jeg vil sige dig så meget, at du er i zoologisk have, ikke? Og når nogle af dyrene de fylder over, ikke? Og så får de en hel spand af dem her. Nøj, det er lige noget for Jakob, så. Jakob? Hvem Jakob? Ja, min undulat. Han hedder Jakob. Det kan man da ikke. Man kan da ikke kalde en fugl for Jakob. Kunne du derfor pokker ikke have kaldt den Piphans eller William? Han hedder Jakob. Han kommer også, når jeg råber Jakob, jo. I lige før skulle til at kalde ham William, så skulle jeg til at starte helt forfra. Han hedder Jakob. Nå. Aha, ja, verden, den er lille. Min onkel, han har en hund. Den hedder Finn. Nøj, Finn? Ja, den har den da 3 navne. Finn, Finn, pølseskin. Nøj, det er sjovt. Det er lige, de kalder mig, at jeg gik i skole, jo. Det her er Clear Up Strip fra Nivea Visage Carbioré. På kun 10 minutter dybderenser Clear Up Strip dine porer ved at trække både urenheder og hudorme med ud. Og det ses tydeligt. Clear Up Strip fås nu også til hage og pande. Lige nu har du 3 ekstra stærke grunde til at få duet for Tele Danmark. Vælg mellem 3 af de mest populære telefoner for kun 699 kroner. Tilbuddet gælder kun til og med den 26. juni, så skynd dig ned til en af Tele Danmarks forhandlere. Prøv ny Nivea Sunspray. Men det kræver en god fysik. Og det kræver altså også noget ind, så man ligesom kan få kræfterne til det. Det smager dejligt. Og det smager sprødt og godt. Og det sjove ved det er, at man kan få cornflakes over hele verden. Vi har aldrig været nødt til at undvære det. Jeg glæder mig til bare at sidde og hygge mig med min cornflakes og min radioavis. Morgenmad er ikke morgenmad uden Kellogg's Cornflakes. Politikken Media krasser i medieverdenens polerede overflade hver søndag. Læs om reklamer, medier og markedsføring i Danmarks eneste mediesektion i Politikken i morgen. Livet er for kort til aviser uden indsigt. Køb Politikken, den levende avis. Jones. Fede vokalharmonier og soul i særklasse. Lige nu råhitter Jones med Sleeping.
feel so where it's at. International lyd og et brag af en CD. Nå, der er du. Hør nu efter. Super Radio har Danmarks bedste priser med garanti. Vi har også et kæmpe udvalg og de stærkeste mærkevarer. Se lige her. Denne Ericsson 688 kan det hele og fylder stort set intet. Du får den for kun 669 sammen med Sonofon abonnement. Mobilen er også ideel til duofon, der samler din faste telefon og din mobil i et nummer. Vi ses i Super Radio. Her får du meget mere billigere. Are you Señor Bobet? No, I'm Jørgensen. Can I help you? Yesterday, in Spain, your driver forgot. Well, thank you. Wait a moment, I have something for you. There you are. That come from our bambini tomatoes? Yes. No puede ser, esto de nuestros... Well, see you. Pepe, no te líes. Pepe! Bambini. Papa is here. Bovee tomat ketchup. Tomat, tomat, og er der tomat. Nokia Video. 99 per måned. Lisi, leg helt enkelt.